Så vis lige far, hvad du kan. Vis lige hele verden, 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 hvad du kan. Kom bare. Du må gerne gå længere. Kom bare. Vis lige mor og far, hvad du kan. Nej, hvor er du god. Nej, hvor er du god. Du går. Gå, gå, gå. Det er første gang, du går. Hvor er du god. Du går hele vejen. Kom.